En stor del af vores hverdag er præget med historiefortælling gennem tidsskrifter og magasinudvikling. En ting er at lave et godt magasin, både layoutmæssigt og kreativt og journalistisk. Men hvordan sikrer vi, at det bliver en god forretning? Vi har begået alle de dumheder, som man kan begå, og derfor ved vi, hvad vi taler om, når vi rådgiver dig om at tjene penge og få den bedste forretning ud af dit magasin. Med et hold på over 25 kreative specialister er vi i front, når det gælder kommunikation og magasinudvikling. Det er fedt at lave magasiner, når tingene bare går op i en høj enhed. Alt fra billeder til typografi til farver. Når det bare spiller sammen med redaktionelle, så er det bare en rigtig dejlig oplevelse at få tingene fra tryk. Og sidde med det i hænderne og bare nyde resultatet. Det er fedt at lave magasiner, fordi der har man mulighed for både at lege med tekst og med billeder. Billederne kan jo være enormt stærke visuelle udtryk, og teksten kan give enormt meget viden til læseren. Og det er også der, hvor jeg tror, at magasinet virkelig har sin force. Det er, at det kan bevæge mennesker på en måde, som andre medier ikke kan. Nogle gange så er løsningen enkel og simpel, andre gange er den fræk og moderne. Hos Mediegruppen der arbejder vi med kommunikation, der bevæger mennesker. Bestil en kande kaffe, og lad os sammen få en snak om, hvordan vi udvikler dit magasin eller tidsskrift.